alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til den her video. Så i dag skal jeg lave min super efterspurgte make-up-samling. Inden vi sætter den her video i gang, vil jeg sige tusind tak for 5.000 abonnenter. Det er helt sindssygt. Jeg har ventet på det her øjeblik så længe, og det ved jeg, at I også har, fordi jeg jo havde lovet jer, at lige så snart jeg rundede de 5.000 abonnenter, vil jeg lægge min make-up-samling op. Og selvfølgelig vil jeg holde det løfte, og derfor skal I i dag se min make-up-samling. 5.000 medlemmer af Røverfamilien, det er helt fantastisk. Hvis du ikke allerede er medlem af Røverfamilien, så kan du selvfølgelig blive det ved at abonnere lige hernede. Og ellers så synes jeg bare, at vi skal til at komme i gang. Okay, så her ser I så mit skrivebord, og hvor jeg ligesom opbevarer min makeup. Hvis vi starter ud med det her hjørne, så har jeg først alle mine makeup-børster. Jeg har en hel masse forskellige makeup-børster. Jeg har noget fra M Cosmetics, jeg har en masse fra Real Techniques, jeg har få børster fra Maybelline. Jeg har en lille smule fra eBay, og så har jeg vist nok en eller to børster fra et mærke, som hedder And Other Stories. Så har jeg også sådan en akrylboks med nogle vatpind i, og de her to akrylbokse, de er fra IKEA. Ved siden af der har jeg en akrylboks, som jeg vist nok mener er fra Susanne Grene. I den opbevarer jeg alle mine MAC læbestifter og en NYX Soft Matte Lip Cream. Og så har jeg også nogle smykker i, som jeg går med næsten hver dag. Hvis vi skal snakke om, hvad der står i min vindueskarm, så har jeg to sådan vaser med kaktusser i, og så har jeg sådan en lille, jeg ved ikke, om man skal kalde det et akvarium, eller hvad man kan kalde det, men sådan en firkantet glasboks-ting, også med kaktusser i. Derudover så har jeg sådan en lampe, som også er fra IKEA. Så har jeg en lavalampe, som jeg egentlig ikke ved, hvor er fra, men den har jeg bare tændt om aftenen, fordi jeg synes, det ser meget hyggeligt ud. Så har jeg et spejl, som også er fra IKEA, og så har jeg denne her krukke, som også er fra IKEA, og nede i den krukke har jeg en masse lærpomader. Jeg har en masse Maybelline Baby Lips, jeg har en masse Nivea Lip Butters, så har jeg en Coca-Cola lærpomade, jeg har noget Courage, jeg har noget Mentholatum og sådan noget fra Matas og noget fra Elisabeth Arden og en hel masse. Og nu tænker jeg egentlig bare, at vi går ned i mine skuffer. Okay, så hvis vi starter med den første skuffe, altså skuffen til højre, herover der har jeg mine to Naked paletter. Jeg har Naked 2 paletten, og så har jeg Naked 3 paletten, som jeg er utrolig glad for. Dem kan jeg super godt lide. Hvis man lige løfter op i dem, så her nedenunder har jeg min Urban Decay Electric palette, som jeg også er mega fan af. Den er så sej. Jeg bruger den desværre ikke så meget, som jeg ville ønske, jeg gjorde, fordi at den er utrolig svær at, ligesom, at bruge. Men når man så endelig bruger den, så er den virkelig flot. Og allernederst, altså nedenunder den her Electric palette, der har jeg sådan nogle Urban Decay Eyeshadow Primer prøver, som jeg egentlig aldrig bruger. Dem har jeg bare. Her ved siden af har jeg en masse mascara. Jeg har noget fra Maybelline, jeg har fra L'Oreal, jeg har fra Urban Decay, jeg har fra Elf, jeg har fra Rimmel. Og ja, så tror jeg egentlig resten er fra Maybelline, fordi jeg elsker Maybelline. Og til sidst i den her skuffe har jeg faktisk også en brow gel. Jeg har faktisk to brow gels. Den ene, som ligger hernede, bruger jeg bare næsten aldrig, fordi jeg synes ikke, den er særlig god. Sådan en fra Maybelline. Det er deres brow primer. Men i hvert fald, så har jeg den her MAC Brow Set, som bare er sådan en clear gel til øjenbrynene, som jeg bruger hver dag. Og den synes jeg bare er super god, og så har jeg bare lagt den her sammen med mascaraen. Og de her bokse er forresten også fra IKEA. Så hvis vi tager den her skuffe, den er sådan lidt mere sådan, altså ikke så meget makeup, mere sådan noget, som bare sådan gør huden god, eller hvad man skal sige, jeg ved det ikke. Men i hvert fald så har jeg sådan en spray, sådan en vandspray, og jeg har noget solcreme. Jeg har sådan en virkelig lækker læbepomade fra noget, som hedder Rudolph Care. Så har jeg noget for myggestik, som er hernede. Jeg har noget eksemcreme. Jeg har mine skraber, og så har jeg en øjencreme. Og jeg har noget mentholatum, og den her er faktisk også sådan en mentholatum, det er bare sådan en stor en. Så har jeg sådan en Ole Henriksen bumsecreme, halløj, og så har jeg sådan en endnu en skraber, den her bare elektrisk, den kan jeg bare ikke særlig godt lide, så den bruger jeg ikke så tit. I den her opover, der har jeg en masse læbeprodukter, jeg har noget fra Clinique, jeg har endnu en fra NYX, som jeg elsker utrolig meget, den her er, altså den er så flot. Så har jeg en masse Apocalypse fra Rimmel. Så har jeg nogle Nilens Jord læbestifter hernede i bunden. Dem har jeg faktisk også et par stykker af. Og så har jeg sådan noget Ole Henriksen læbepomade. Så har jeg sådan noget 8 Hour læbepomade-agtigt.
Her på siden af, der har jeg en masse sådan produkter til ansigtet. Jeg har en primer, jeg har en MAC Face & Body, jeg har MAC Pro Longwear, jeg har noget ELF Tinted Moisturizer, jeg har noget Coolcast Concealer, jeg har sådan en fake beauty blender, så har jeg noget BB Cream fra, hvad hedder det, Maybelline, og så har jeg noget Urban Decay Eyeshadow Primer. Altså den her skuffe er primært bare det, jeg bruger hver dag. Men her der har jeg så min MAC Prep & Prime, som bare er min transparente hverdagspuder. Under den har jeg min MAC Golden Refined Bronzer, som jeg også bare er mega glad for. Den er så flot og så pigmenteret. Så har jeg den her børste, som jeg bruger til min puder, som bare er sådan en børste fra Elite Models. Så har jeg to lip scrubs fra Lush. En med popcorn og en med bubblegum. Så har jeg to blushes fra MAC. Jeg har en, som hedder Peaches, og så har jeg en, som hedder This Could Be Fun. Og jeg elsker de her to blushes, de er så flotte. Så har jeg to mini paletter, som jeg kalder dem. Jeg har en MAC palette, som jeg selv har lavet, som bare består af to øjenskygger, som jeg egentlig bruger til min øjenbryn hver dag. Og så har jeg min Naked Flushed palette fra Urban Decay, som bare består af en bronzer, en highlighter og en blush. Og den er jeg så forfærdelig glad for. Og så herover i hjørnet, der har jeg min MAC Fix & Plus. Jeg har en mundskyl, og jeg har en Batiste Dry Shampoo, og så har jeg sådan nogle prøver på noget vatrondeller, og så har jeg sådan noget sådan box strips, og jeg har nogle hårlipstikker i den her lille krukke. Så den næste skuffe, jeg har, er produkter, som jeg overhovedet ikke bruger hver dag, produkter, jeg bruger en gang imellem, og produkter, som jeg måske mindre godt kan lide. Så først, så inden jeg snakker om alle de øjenskygger og bronzer og blushes, jeg har her i, der har jeg lige en Stay Matte puder, så har jeg en masse øjenskygger fra Nilens Jord. Jeg har noget fra Lumene, jeg har noget fra Dennis Knudsen, jeg har noget fra Coolcast. Så har jeg også sådan en løs øjenskygge puder ting fra Dennis Knudsen. Så har jeg noget Calvin Klein, og jeg har en Elf Blush og en Elf Bronzer. Og så har jeg sådan noget W7 Blush og Bronzer. Så her om bag i, der har jeg noget, hvad fanden det her, Maybelline tror jeg, og noget New York Color. Noget Lumene, noget Elizabeth Arden, noget Dennis Knudsen. Og så sådan nogle her, jeg selv har lavet på et tidspunkt. Og så har jeg sådan nogle fake MAC læbestifter. Så det her er bare primært sådan læbeprodukter, som jeg næsten aldrig bruger. Så herover der har jeg en masse eyeliners. Jeg har noget fra Maybelline. Jeg har en masse fra Rimmel. Jeg har en fra Coolcast. Så har jeg noget fra Estee Lauder. Og jeg har en fra NYX, som er sådan en jumbo eye pencil. Så op i den her, der har jeg for det første min øjenmakeup fjerner, så har jeg min håndcreme, fordi jeg vidste ikke lige, hvor jeg skulle lægge den, så jeg lagde lige de her to ting her. Hvis jeg lige fjerner dem, så I faktisk kan se, hvad det sådan vigtigste i den her skuffe er. Det er ligesom mit de produkter, jeg bruger, når jeg skal lave Halloween makeup og så videre. Jeg har noget latex, så har jeg noget fake blod. Det her fake blod kan jeg i hvert fald ikke anbefale, det er elendigt. Hvis I skal have noget godt fake blod, så skal I i hvert fald ikke købe det her. Det er bare et godt råd. Så har jeg sådan noget ansigtsmaling, som er både til ansigtet, men også bare generelt til hele kroppen. Jeg har en i blå, så har jeg en i sort, så har jeg en i hvid, og så har jeg en i rød. Og nedenunder den blå, så har jeg bare sådan nogle, som man egentlig tegner med, som er sådan noget, jeg ved ikke. Det er sådan nogle her. Og nederst nede, der har jeg sådan nogle fake sår, som egentlig ikke ser særlig ægte ud. Men ja, dem har jeg bare. Og i den næste skuffe her, der har jeg min Mindful Malebog nummer 2. Den elsker jeg, og nedenunder har jeg en masse klusser. Min Mindful Malebog er egentlig bare sådan en bog, hvor man tegner i den. Så ja. Og hvis I vil se mit færdige resultat af bogen nummer 1, så vil jeg linke det op i infokarten, så kan I se den. Så har jeg nogle neglelakker herinde. Jeg har sådan over 100 neglelakker. Det her er bare sådan min top sådan 10 eller et eller andet. Jeg har noget fra sådan base coat fra H&M. Jeg har nogle neglelakker fra MAC. Jeg har noget fra Essie. Og så har jeg bare en neglefil og en neglesaks. Til sidst herover der har jeg en deodorant fra Nivea. Så har jeg nogle store øreringe, som ikke kan være oppe ved de andre smykker, fordi det er de for store til. Så har jeg nogle solbriller. Jeg har nogle vatrondeller. Jeg har en hårspray fra GHD. Og så har jeg også nogle høretelefoner, og jeg har noget notesblok halløj nedenunder det der. Men det gider jeg ikke lige fjerne, så ja, det er der i hvert fald.
Og til sidst så har jeg en lille smule under mit bord. Jeg har den her hvide kasse, som jeg har nogle produkter i, som jeg ikke bruger hver dag. Det er mere sådan hårde produkter og sådan noget. Men den vil jeg lige tage op på bordet og vise jer lige om lidt, hvad der er i. Så har jeg en MAC-pose hernede med produkter, jeg fortryder, jeg har købt. Og den vil jeg selvfølgelig ikke vise jer nu, fordi så er det ligesom rimelig afsløret. Så hvis I vil have sådan en video, så bare skriv ned i kommentarfeltet, så vil jeg selvfølgelig gøre det. Og så har jeg bare sådan en Georg Jensen-pose, hvor der ikke rigtig er noget i. Og så har jeg nogle ledninger derovre, jeg ikke har tænkt jer at vise, fordi det er alt for grimt. Men nu tager jeg lige den hvide kasse op på bordet, så jeg kan vise jer, hvad der er i. Okay, så den hvide kasse var desværre mere rodet, end jeg havde håbet, men nu viser jeg det bare, og så håber jeg, at I tager godt imod det alligevel. Først har jeg sådan en body mist fra Victoria's Secret, så har jeg sådan en Osmo, sådan en heat protector, det er det, der hedder. Så har jeg en, hvad hedder det, en Tangle Teaser, som ikke er fra det rigtige mærke, det er et eller andet Detangler, tror jeg den hedder. Den her er fra normal. Så har jeg en Clean and Clear Blackhead Clearing ting. Og så har jeg noget makeup fjerner, som jeg faktisk ikke vidste, jeg havde. Flot, Ronja. Jeg har noget kopattesalve. Fedt. Jeg har noget MAC Brush Cleaner, som er super god. Den kan jeg rigtig godt lide. Så har jeg noget neglelakfjerner. Jeg har et eller andet fra Daisy, som jeg også lige havde glemt, jeg havde. Hvad er det her? Det er en body lotion. Fedt. Og så har jeg en masse akrylbokse herovre. Og til sidst lige en hurtig ting, jeg glemte at vise jer før. Ned i denne her, hvis man åbner den. Så hernede har jeg en masse parfumer, eller i hvert fald nogle parfumer, som jeg bruger til hverdag. Det er ikke alle mine parfumer, jeg har hernede, men jeg vil lige vise jer nogle af dem kort. Jeg har min Daisy fra Marc Jacobs. Jeg har en Nicki Minaj parfume. Så har jeg en DKNY Be Delicious. Og så har jeg en anden DKNY parfume, som også er det der Be Delicious. Halløj. Og så har jeg nogle flere parfumer, men de er ikke lige her. Men bare skriv det ned i kommentaren, hvis I vil have en parfumesamling. Så ja, det var det for den her video. Jeg håber virkelig, I nød den. Hvis I gjorde, så husk at give den et like. Det vil betyde utrolig meget for mig. Og hvis I ikke allerede har gjort det, og I har lyst til at være en del af røverfamilien, så kan I trykke lige hernede og abonnere på min kanal. Du kan også følge mig på Snapchat og Instagram. På Snapchat, der hedder jeg Ronja Jørs YT, og på Instagram, der hedder jeg Ronja Jørs. Jeg håber virkelig, I nød den, og I bare vil have en fantastisk fortsat dag. Og så ses vi forhåbentlig snart igen. Hej hej! Hej alle sammen, så i dag sidder jeg her med Anna, og vi skal lave en yoga challenge.